Er du ved at være træt af at programmere? Så lyt med her, hvor vi kan fortælle dig, hvordan det kan blive sjovt at programmere maskiner igen. I den her video vil vi fortælle om en fantastisk funktion i Automation Studio, nemlig at hele dit projekt er baseret på læsbare tekstfiler. Det vil sige ingen proprietære filformater. Det åbner for en masse fordele i dit programmeringsarbejde, nemlig Kodegenerering, som er en måde at slippe nemmere i mål på. revisionskontrol, som gør det nemmere at udvikle. Og du kan endda også selv vælge din editor. Med kodegenerering kan du slippe for de kedelige og repetitive kodeopgaver og bare generere din kode i stedet for. Hvad med kvaliteten? Du kan højne din kvalitet med kodegenerering ved, at du har testet kodemoduler, som du har testet og verificeret, og den bruger du bare igen og igen og genererer den kode, der skal til. Hvad så med tiden? Du sparer naturligvis også en masse tid ved kodegenerering ved, at du bare trykker på en knap, og så genererer den hele dit Automation Studio-projekt for dig. Hvad så med underholdningsværdien? Ja, det er jo altid noget sjovere at lave et lille script, der kan kodegenerere, end at sidde og taste det samme 1000 gange. Et eksempel kunne være, hvis du skulle programmere et mejeri, jamen så skal du ikke sidde og kode hver enkelt ventil for sig selv 1000 gange, men brug nu kodegenerering til at skrive det en gang, og så generere koden, du skal bruge. Et andet eksempel kunne være et alarmsystem. Jamen der er ikke grund til at skal sidde og kode det forbundet hver gang. Kodegenerere det, og så brug din tid på at kode det kode, der giver værdi for maskinen, der gør den maskine unik. Og med kodegenerering kommer du selvfølgelig hurtigere i mål med din kodning. Med det åbne filformat i Automation Studio kan man naturligvis også vælge et revisionskontrolsystem, og der er egentlig frit valg på alle hylder, så brug det, som du har erfaring med at bruge. Og revisionskontrol, kan du ikke lige forklare, hvad det er? Helt lavpraktisk, så er det jo et stykke software, man har installeret på sin computer, som organiserer de filer, man sidder og arbejder med i sit udviklingsværktøj. Og der findes mange forskellige versioner, både af kommerciel software og gratis open source løsninger. Det er i hvert fald en måde at undgå folder copy på, som mange nok er vokset op med, at klokken 16, når dagen er omme, så kopierer man hele dagens arbejde over en folder. Det er en måde at lave hurtigere bugfix på, fordi man retter problemet eller fejlen i sourcekoden, og så distribuerer man det ud. På samme måde kan man også gøre med nye features. Lav det et sted, og så distribuer ud til alle revisioner af ens software. Man får samtidig også en log eller en historik over, hvem der har rettet og hvad der er blevet rettet, så man nemmere kan skabe sig et overblik over udviklingsforløbet. En anden god feature er, at man har siddet og kodet på noget i flere timer, så kommer der en og afbryder en og beder om at rette en hurtig fejl. Hvad gør man så med det arbejde, man har lavet? Det kan man lige tjekke ind på en hylde, gå tilbage til den stabile version, ret fejlen, teste at det virker, og så tager man det gamle arbejde ind og arbejder videre på det. Så man kan faktisk se revisionskontrol som en slags tidsmaskine. Nemlig, man kan nemlig rejse tilbage i tiden og hoppe ind på softwaren lige på det stadie, som man har brug for. Kan man også rejse ud i fremtiden? Ikke helt. Man kan også på en meget, meget nem måde sidde og arbejde flere sammen på et projekt. Man kan rette i de samme filer, og bagefter kan man så flette filerne sammen og tage det stykke kode, man nu skal bruge, som den enkelte udvikler har lavet. Ja, så man kan bringe flere kompetencer i spil. Nogle er gode til disciplin A, B og C, og så kan man senere flette det sammen. Vil det sige, at man med loghistorikken ikke kan sidde og gemme sig og sige, at det ikke var mig, der lavede det kode? Ja, det er slut. Der er frihed til at vælge sin egen editor. Man kan vælge Automation Studio eller andre editorer, f.eks. Visual Studio. Det er nemlig rigtigt. Builderen hænger ikke sammen med Automation Studio, men er et eksternt program, der kan kaldes hvor som helst fra. Der er ikke noget hokus pokus i vores toolchain, for det er faktisk bare en compiler. Og med alt det, vi lige har gennemgået, gør det din hverdag sjovere som programmør. Ja, de her dyder har vi jo brugt mange år i klassisk IT-udvikling. Det startede på regnecentralen i 62.